Velkommen til online gudstjeneste her fra Sankt Pauls Kirke i Nyboder. Jeg hedder Katrine Lilleør og er kirkens præst. Inde i kirkerummet sidder Frederik Magle, komponist og organist, parat til at spille for os. Først en improvisation over Dejlig er den himmelblå, fordi det er den sidste søndag i Helligtrekongertiden. Og så, fordi landet har været ramt af så meget is og sne, så skal vi have Kyndelmisse-sangen over dem alle. Det er hvidt herude efter min prædiken. Dette hellige evangelium til sidste søndag i Helligtrekonger skrives af evangelisten Johannes. Jesus svarede disciplene: Timen er kommet, da menneskesønnen skal herliggøres. Sandelig, sandelig siger jeg jer, hvis hvedekornet ikke falder i jorden og dør, bliver det kun det ene korn. Men hvis det dør, bærer det mangefold. Den, der elsker sit liv, mister det. Og den, der hader sit liv i denne verden, vil bevare det til evigt liv. Den, der tjener mig, skal følge mig. Og hvor jeg er, der skal også min tjener være. Den, der tjener mig, ham skal faderen ære. Nu er min sjæl i oprør. Og hvad skal jeg sige?
Fader, frels mig fra denne time? Nej. Det er derfor, jeg er nået til denne time. Fader, helliggør mit navn. Da lød der en røst fra himlen. Jeg har herliggjort det, og jeg vil atter herliggøre det. Folkeskaren, som stod der og hørte det, sagde, at det var torden. Andre sagde, et engel talte til ham. Jesus sagde til dem, den røst lød ikke for min skyld, men for jeres skyld. Nu fældes der dom over denne verden. Nu skal denne verdens fyrste jages ud, og når jeg er blevet ophøjet fra jorden, vil jeg drage alle til mig. Det sagde han, og betegnede dermed, hvordan han skulle dø. Amen. Sidste søndag i visdommens tid i kirkeåret. Allerede er vi forbi visdommens tid. Den tid, der begynder hvert år efter jul, som de hellige tre konger, de vise mænd, har lagt navn til. Det hedder ikke hyrdernes tid. Det hedder hellige tre konger tiden. Der sættes indledningsvis hver eneste år, og det har været i hele kirkens 1000-årige historie. Der har der været en tid, hvor man skulle tænke over den visdom. Ja, hvor det er nøglen til at forstå teksterne, måske ikke bare i Hellige Tre Konger-tiden, har jeg tænkt over, men måske som sådan en lysende stjerne igennem hele året, hvor man finder de sande Jesu ord, den sande forkyndelse. Det er, når stjernen kan skinne i ordene og i budskabet. Og hvilke ord er det, der er særligt? Jamen det er jo ord, som har en troskyldighed over sig. Jeg ikke for at sige navitet, så sandt som at det, der karakteriserer historien om de vise mænd, det er, at de uanset Herodes, der er billedet på magten og logik og erfaring og hvordan vi holder, ja, vi ligesom kan sikre os selv ved egen kraft, at livet kan lykkes for os. Så disse vise mænd, der så at sige også som konger, men er fuldstændig ligeglade med at motivanalysere Herodes og typer som ham. De går med næsen i vejret og lader himlen vise retning. Og fordi de gør det, så finder de Kristus. Det er jo den korte historie. Og som alle år, så langt jeg egentlig nu kan huske i mine prædikener i Hellige Tre Konger-tiden, så har jeg lavet troskyldigheden, eller man kan også sige modsætningen også imellem, hvad man umiddelbart ville gøre, og hvad altså der forkyndes i evangeliet, at Gud gør, at Kristus gør. Den modsætning har jeg været opmærksom på, ikke mindst i Hellige Tre Konger-tidens tekster. Og her i dag, i det kulminerende evangelium fra Johannes evangeliet, der har vi i sandhed en anden måde at reagere på dødsangst på. For det første, end vi måske normalt, de fleste af os, ville gøre. Og så er der også et forunderligt billede, der næsten er naivt i sin simpelhed, men så ejer en kæmpe indsigt for dig, der særligt lige nu søger at komme fra mørke til lys i dit sind og dermed i dit liv. Lad os begynde med at konstatere, at det er Johannes evangelist, der har skrevet dette evangelium. Og det, der karakteriserer hans evangelium, er flere ting, men det er også, at han kan ikke lade være at prædike. Han har vitterligt noget, han skal have sagt, og han kan næsten ikke lade teksten og fortællingen stå i sig selv. Han skal også sådan lige forklare os det, og jeg tror, at det er årsagen til, at der er noget her, der er redigeret ind, som står et andet sted i de andre evangelier. Ja, det er fordi, at her er vi nu i Johannes evangeliet kommet til lige efter indtoget Palmesøndag, lige efter indtoget, hvor de håber, at han vil være frelser, halleluja.
Han er den nye himmelkonge, der er kommet. Ham de har ventet på, og nu skal han smide romerne i Middelhavet. Vi er på vej mod langfredag, og han har lige sagt til sine disciple, at han skal dø snart, og de er blevet ulykkelige over det, og det er her, han så fortæller om hvedekornet. Og det er også her, at han har ligesom en anden reaktion, end han tillægges i de andre evangelier, på dette, at han skal dø. Og lad os lige begynde med det, så kommer vi til hvedekornet om lidt. Altså, det er sådan, at han siger, nu hvor han har sagt til dem, at han skal dø. De har ikke helt forestillet sig, at det allerede skal være på fredag, men det er det jo så. Og så siger han og konstaterer om sig selv, nu er min sjæl i oprør. Ja, han er urolig, fordi han skal dø. Det er vel det første, der er at konstatere, at uroen for døden, den er ikke forbeholdt mennesker. Eller i hvert fald kan Gud godt forstå den. Min sjæl er i oprør. Men hvor så, at han i andre evangelier går til side, væk fra de disciplene, går på knæ og beder, Herre, tag denne opgave fra mig. Eller han kan også sige, frels mig fra denne opgave, kunne han lige så godt sige. Så i dette evangelium, så går han ligesom i diskussion med at sige sådan. For han siger, nu er min sjæl i oprør, og hvad skal jeg sige? Frels mig. Fader, frels mig fra denne time. Nej, svarer han sig selv. Nej, det er skam derfor, at jeg er blevet sendt. Det er jo for det første en kommentar ind i dødsangstens mørke. Skal jeg bede om at komme væk fra det her? Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal konstatere, at jeg er urolig. Jeg skal vende mig mod min Gud. Men at bede om, at det ikke skal ske, nej, det skal jeg ikke. Og nu har han jo Kristus, der skal dø for vores skyld, bevares det vel. Men et hvert evangelium, et hvert stykke af hele evangelierne er jo også altid en fortælling til dig og mig om, hvordan vi finder glæde, hvordan vi finder lys i dette liv, når vi er blevet formørket. Og derfor skal vi lytte med os selv som indsats til, hvad han gør. Og det, der beskrives for det første, at der sker for ham her, det er, at i øjeblikket han så at sige overgiver sig til at sige, min sjæl er i oprør. Bare konstaterende det, men ikke beder om, at han må undgå døden. Der svarer Gud ham jo helt bogstaveligt ud af himlen, hvor han i andre evangelier svarer Kristus ud af himlen på nogle andre tidspunkter. Der lader Johannes Gud svare, viser, at Gud er der, når man er i uro for døden. Jeg har herliggjort dit navn, og jeg vil atter herliggøre det, siger Gud. Gud svarer og trøster og folder hænder med den uro, der ved tanken om døden tænker, min sjæl er i oprør. Men som altså ikke, og det er det der modsætningen kommer til, hvad vi andre normalt vil gøre, der altså ikke råber, frels mig. Der har vi hele tre konger stjernen, der skinner. Lad være at forsøge at undgå døden, hvis den truer. Lad være at bede om frelse fra den. Konstater i stedet for, at du er urolig for den. Og se, der svarer Gud. Ja, her kunne vi næsten sige amen. Det ville være for tidligt. Fordi det, der samtidig illustreres i dette evangelium, det er, at der tydeligvis er to måder at dø på. At forholde sig, kan man sige. Nej, ikke at dø på, men at forholde sig til døden. Og det er her, hvor Kristus så siger, den, der elsker sit liv, mister det. Og den, der hader sit liv i denne verden, skal bevare det til evig tid. Den, der elsker sit liv, mister det. Og den, der hader sit liv i denne verden. Der er to måder, simpelthen. Der er to måder. Og hvad er det for to måder? Ja, det er vel egentlig, kan vel egentlig sige sådan,
i det med at hade. Det er en speciel oversættelse. Når man ser på det græske verbum, så er det miso, og så kan det lige så godt betyde lægge afstand til. Og det synes jeg faktisk forklarer det meget bedre. At man kan altså være i forhold til sit liv og dermed til sin død. Altså, man kan hænge ved livet på en af to måder. Altså, man kan knuge det ind til sig hårdt. Man kan vel gøre alt for ikke at miste det. Og se, der skal man netop miste det, siger Kristus. Men hvis du lægger afstand til det, hvis du løster grebet om din helt vilde behov og lyst til at fastholde livet, ja, så skal du netop vinde det. Og det synes jeg, med den erfaring, jeg har, egentlig giver meget god mening. Så sandt som, at når man virkelig er bange for døden, så knuger man jo om sit liv på en måde, så det næsten bliver helt væk livet. I den dødsangst, der kan følge af det. Tænk på mennesker, og måske endda også dig selv, i de perioder, hvor du faktisk har været bange for at få en diagnose. At have en diagnose. Ja, måske endda virkelig havde fået en diagnose. Og så hvordan at dødsangsten kan gribe så ganske forfærdeligt. Som alt står og falder med, at man ikke dør. Men det er jo ikke rigtigt, at alt står og falder med, at man ikke dør. Der er der så meget, vi i dette liv kan overleve, men så kan vi miste andre ting, som er så meget mere dyrebare end mit lille liv. Det er jo ikke altid værd for enhver pris at overleve. Nej. Og det er jo så det. Måske kan du høre det. At der ligesom er to forskellige måder at dø på og forholde sig til døden på. Så er der også to forskellige måder netop at forholde sig til det liv, man har lige nu på. Man kan krampagtigt holde fast. Eller man kan ligesom overgive sig til det, der måtte komme. Ja, selv hvis det er døden. Ja. Og det er her, at han så for dig og mig, der kender til mørket og fortvivlelsen og angsten for at dø og det krampagtige, at han kommer med hvedekornsbilledet. Et lille, tilsyneladende troskyldigt billede, men som jo er kæmpestort, når man først får øje på det. Fordi han jo siger om hvedekornet, at det også kan dø på to måder. Det kan, vi kunne virkelig sige, altså rent biologisk bliver vi nødt til at indføre, at det hvedekorn kan dø på 3 måder. Det kan også blive malet til mel, men det har var Herre Jesus Kristus ikke lige taget med her i lignelsen. Han siger, at der er 2 måder, at et lille hvedekorn i naturen umiddelbart, må man tænke sig, kan dø på. Den ene måde er, at det triller i jorden, men ikke brister. Og hvis det ikke brister, man bliver ved med at være sådan en lille hård skal om sig selv, der bliver stadig hårdere og hårdere, ja, så går det bare til og bliver til ingenting. Men hvis det brister og giver sit liv for de andre, så vil der være frugtbarhed i den død. Så vil der komme meget mere ud af det, end det lille hvedekorn, der var. Og her taler han selvfølgelig, vi er i indledning til påskeugen, vi er på vej mod opstandelsen. Først langfredag og så opstandelse, og det er jo fuldstændig klart, at Kristus taler om sig selv også primært her. Det er der jo ingen tvivl om. Det er det, han dør for os alle, så vi kan blive trøstet af hans ord, og jeg kan sidde her og tale om dem i dag, til trøst, for at vi kan finde vej til glæde. Men, som han også siger,
Den, der tjener mig, skal følge mig, og hvor jeg er, der skal også min tjener være. Den, der tjener mig, ham skal faderen ære. At tjene og at følge, det er det, du og jeg skal. Skal vi så følge ham op på korset ligefrem? Nej, det er en for håndfast fortolkning. Det er jo ikke sådan, vi skal følge Kristus. Vi skal følge ham, jamen selvfølgelig, hvis det er nødvendigt, og det var det jo for de første kristne. Men der ligger det i det, at det også er at følge eksistentielt i sit livssyn, ganske enkelt. At den måde, du og jeg kommer fra, det råb, som dødsangsten kan sætte i os, hvor vi har lyst til at råbe, frels mig, men i stedet for måske stopper op, og i stedet følger Kristus, så siger, mit sjæl er oprørt. Allerede der har vi slået ind på vejen efter ham, følgende ham, tjenende ham. Og det er i dette, at så at sige, kaster os ind i tilværelsen, villig til også at give vores liv, skal det være, for andre. Forglemmende os selv i andre. Overgivende os til dette liv. Med henblik på at give videre det, jeg selv fik for ingenting, ultimativt mit liv. Det er der selvforklemmelsen, det er der glæden, det er der den korteste vej fra mørke til lys i dette liv lige nu går. Så sandt som, at når du og jeg krummer os sammen om os selv, og så at sige bliver kuglede, formummede om os selv og vores frygt og vores vilje og vilde trang til overlevelse for enhver pris, der bliver vi så golde og ufrugtbare for alle andre, at man tror, det er løgn. Der er ingen glæde at finde der. Nej, men at finde mod til at følge og netop tjene, at stille sig til rådighed for det dagen bringer. Forglemmende død, forglemmende også som et sig selv og alt det, man kan være bange for. Det er der glæden bor. Det er der håbet helt naturligt folder sig ud. Det er der, vi så at sige, planter os selv til glæde. Ikke bare for dig, men også for andre. Amen. Og glædelig Heltre Konge. Lad os i fællesskab bede fader vor. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Denne søndag har jeg, så langt øjet rækker, når jeg har skulle prædike over hvedekornet, ikke kunne komme udenom en jødisk, polsk læge, Henrik Goldschmidt, som virkede i Warszawas ghetto. Nej, nu sagde jeg faktisk noget forkert, for han var ikke selv jøde. Det er det, der er pointen. Han var en læge, der virkede i ghettoen, og han så den tømmes for mennesker, der blev kørt væk i kreaturvogne. Og man vidste godt, hvorhen. Og man vidste godt, at de aldrig kom tilbage. Det var især de jødiske børn i ghettoen, han tog sig af, der blev skilt fra forældrene allerede der.
Og en dag kom tiden, da næsten 200 børn skulle køres afsted. Og han skulle ikke afsted. Han kunne gå derfra som en fri mand. Men hvad valgte han? Han valgte at tage de mindste op på armen og gå med dem ind i kreaturvognen. Kørte ned i koncentrationslejren 7. august 1942. Og der endte han sit liv. Aldrig forladende de børn, som troede på ham og havde tillid til ham, og som derfor bristede for at give tro og håb til det allersidste. En kæmpe heltegerning, som man vel ikke kan komme til at efterligne i det liv. Heldigvis, fordi vi lever ikke under sådan en forhold længere, som nazisterne bød os. Men derfor kan man godt lade det mod lyse ind i sig på sådan en januar søndag og ære det fine menneske. Og også mærke, synes jeg, helt ind i sjælen, hvor meningsfyldt det var for ham. Og den meningsfylde, den kan også blive dig og mig til del, som vi går igennem dagene, hvis vi vitterligt efterlader det i sig, eller tager det på os, at det vigtigste dog er i dette liv, at være noget for andre. Der ligger glæden, der mærkes velsignelsen. Hvad enten du sidder i mørke, krummet om dig selv lige nu, eller du går rundt med rank ryg i verden, så går du i Guds velsignelse. Og det kan lyde forskelligt, men det lyder også sådan her. Gud styrke dig i din tro og give dig håb. Han velsigne dig og bevare dig i sin kærlighed. Amen.